Skal vi lige vende en sidste mand, inden vi hopper videre til tight ends og fullbacks? Det er vores femte rangerede running back. Det er jo en af dine favoritter, Jonathan, Shane Vereen. Ja, vi kan da sagtens lige nævne ham også. Jeg tror egentlig, vi har været inde på ham i en anden podcast på et eller andet tidspunkt. Men han er også lille, kompakt running back-type-agtig, der er utrolig alsidig, kan man sige. Du kan sagtens bruge ham både, jeg vil faktisk kalde ham en every down back, fordi han kan både gribe, han kan godt blokere, han har god vision, har levet meget, meget stabil i løbet af sin college-karriere også. Eneste problem, som jeg nok synes er et rimelig stort problem, det er, at han mangler nok lidt styrke, og han mangler at holde bedre fast på bolden. Han har lidt formelige problemer. Ja, jeg skulle lige til at høre, hvem af de her top running backs, der i år i det jeg måske kan komme til at falde igennem i NFL, på grund af manglende boldsikkerhed. Det kunne godt være Shane Vereen. Ja. Det kunne det være. Men ikke generelt kan man jo sige omkring den her klasse, at uanset om hvad holdene mangler, der er bare ikke nogen Adrian Peterson eller Darren McFadden i den her klasse. Absolut ikke. Lad os gå videre til tight ends. Og den her tight end klasse, det er jo en lidt anderledes en af slagsen i forhold til dem, vi har set her i de seneste år, i og med, at den ikke sådan er fyldt med all-round talenter. Det er en klasse med stort potentiale i form af pass catchers. Der er flere tidligere basketballspillere imellem. Men hvis vi sådan skal prøve at se det på de bedste talenter, det er altså den top-rangerede tight end, har I jo tidligere diskuteret som en spiller, du i hvert fald, Jonas, han mente, var overvurderet, nemlig Kyle Rudolph. Men hvad kan vi ellers sige om klassen, hvis du vil starte, Henrik? Jamen for det første er det rigtigt, hvad du siger, og det er egentlig meget interessant det her med, at man er gået meget over til den her hybrid tight end, med, der virkelig skal være et våben i kastespillet. Og det bærer den her klasse klart også præg af. Dog er min anden-rangerede tight end, han er også en all-around, ligesom Kyle Rudolph. Det er Luke Stocker fra Tennessee, så mange steder bliver sammenlignet med Jason Witten, men lad os nu ikke skyde om noget i skoene allerede, Luke Stocker. Men han er en stor fyr, han er god til at blokere, og han kan også godt gribe bolden. Så han er sådan lidt all-around. Ja, han mangler stadig noget teknik som blokker. Sikkert. Og han skal nok også blive en lille smule større, hvis han skal kunne klare bull rush for eksempel. Nu siger du stort potentiale i den som pass catches. Det er fuldstændig rigtigt, at langt de fleste af de tight ends, vi snakker om, som mulige draft picks, har deres styrke som pass catcher. Jeg synes bare ikke, der er specielt meget potentiale i det. Jeg synes, det er en decideret svag klasse. Altså, hvis man bare har nogle af de øverste, Lance Kendricks, D.J. Williams, de er faktisk ikke ret store, og derfor er de ikke, altså i tight end-verden er de ikke ret store. Og det kunne godt tale for, at de udelukkende bliver situational tight ends. Men de kan godt være, de er både for Wisconsin og Arkansas, og de har været gode mål for henholdsvis Scott Saltine og Ryan Lavin. Og så kan man jo også fremhæve en Jordan Cameron. Må jeg lige knytte en kommentar til det? Er det ikke fuldstændig fantastisk, at man i samme draft har en Jordan Cameron og en Cameron Jordan? Jeg håber sådan, at de bliver valgt det samme hold. Og de spiller begge to i staten Californien. Det gør det også. Cameron Jordan for Cal og Jordan Cameron for USC. Jeg tror faktisk, at hvis vi skal finde en tight end med noget potentiale, så tror jeg egentlig, vi skal kigge på sådan en som Rob Housley for Florida Atlantic. For han er faktisk ikke, jo han mangler noget bulk, men ellers så er han ikke for lille. Og så er han super, super atletisk også. Han mangler bare lige at polere sin teknik lidt, eller hvad man kan sige. Han mangler at bygge sin styrke op, men han har faktisk løbet nogle ganske okay ruter, har et fint fodarbejde, og han griber bolden. Hvis man bare er nede i siden, så kan han godt blive et våben, men han er meget, meget upoleret som passblokker. Som passblokker, ja. Til gengæld så er han faktisk mere poleret end flere af de andre som passcatcher. Og jeg kan sagtens se ham have en rolle relativt tidligt som passcatcher, ikke som starter. Jeg er faktisk ikke sikker på, at vi får særlig mange starter ud af den her draft. For det kan man også sige omkring Rob Housley, det gælder før det også for Luke Stocker, at i forhold til de andre, de er ældre, så de er helt enkelt mere modne end de andre. Det kan påvirke, hvordan de forstår spillet, og de er villige til at lære af trænerne, og så videre, så videre, så videre. Men sidste år, det er en af de tight ends fra sidste år, der sådan har fået mest opmærksomhed. Det er jo en Jimmy Graham og New Orleans Saints. Der er den her
rigtig, rigtig store tight end, der kæmpe stort mål ned gennem midten. Og det er jo lidt den slags tight end, man nok skal håbe på at kunne finde i den her draftklasse, om det så er en Rob Housler, eller en Jordan Cameron, eller en Julius Thomas. Ja, altså, nu nævner du selv Julius Thomas, og han er faktisk næsten identisk med Jimmy Graham, i den forstand, at han er spiller basketballspiller, har ikke spillet fodbold ret længe, og han er høj, hopper højt, griber bolden relativt godt. Så han er sådan set næsten identisk med Jimmy Graham. Jeg synes så ikke, han har helt lige så meget potentiale. Jeg synes faktisk ikke, at der er en eneste tight end i den her draft, der er lige så meget rent fysisk potentiale, som Jimmy Graham havde. Jimmy Graham, han havde så bare intet vist i college, så man baserede det udelukkende på fremtidig potentiale. Generelt sammenlignet den her draft med sidste år, der synes jeg, at den i år, den kommer en del til kort. Vi havde både en Grisham sidste år, vi havde en Gronkowski, vi havde en Jimmy Graham, vi havde en Aaron Hernandez, en Tony Moriarty. Og så vil jeg også have lov til at sige noget, Michael Hohmann, how are we? Ja. Den tager du bare. Der er måske lige to niveauer under. Ja, det er nærmere 2-3 end 1-2 i hvert fald. Og så er der jo hørt John Skeltons bror, Steven Skelton, far Fordham. Også. Yes. Og han er heller ikke noget videre hørt. Nej, der er 252 pund og 4,78 på sin 40-yard dash. Der kan man jo sige, altså til sammenligning kan man nævne, at den hurtigste af tight-endsene i år, det er Rob Housler, der er noteret for en 40-yard-tid på 4,46. Og med et vægt på 248 pund, giver det jo da i hvert fald en mulighed for, at et hold som Raiders kunne være interesseret i ham. Hvis man kan sige en, der skiller sig lidt ud her, så er det sådan en som Wesley Saunders, som er et omvandrende problem. Altså han kommer i kambolage med alt og alle, og han er ikke, det er ikke fordi han er skadet. Han er simpelthen bare uintelligent, eller men han tager i hvert fald mange, mange forskellige eller forkerte valg. Og af den grund, så er der mange, der regner med, at han slet ikke bliver valgt. Men til gengæld, så hvis man vælger ham, eller eventuelt så har han også en free agent, og kan få ham til at virke, så kan man få et rigtig godt våben i ham, for han er en dygtig spiller. Yeah. Hvis vi skal prøve at se på nogle potentielle spillere, der også kan gå ind og fungere som bloggers, altså også være potentielle fuldtidsstarter, hvem er det så? Vi har en Carl Rudolph, blandt andet. Ja, jeg skal lige knytte en kommentar til Sanders først, ja. Fordi man har altid snakket om, at han havde en fantastisk god atletisk evner for en tight end på den størrelse. Men han løb altså en 40-yard dash på 4,96. Enten så er det et tegn på, at han er ufattelig umoden og absolut ikke har trænet på det her, eller også er det et tegn på, at vi har overvurderet hans atletisme hele vejen igen. Atletisme, eller så er det jo ikke noget, der hedder, men atletisk evne. Jeg tror faktisk, det meste det første, for det er, at han har bare vist, at han træffer alle de forkerte. Så går tilbage til det, du snakker om, Peter. Jeg tror sådan en til Luke Stocker, som jeg snakkede om der til at starte med. Jeg tror, han kan gå ind og være... Ja, starter det måske... Jo, det kunne han sådan set godt. Måske på sigt. Ja. Men det lægger minimum 2 år frem i siden. Det synes jeg faktisk ikke også. Jeg har stadig min tvivl om ham som blogger. Dels mangler han stadig at vise noget nu. Jeg synes stadig, at han mangler at bygge noget i styrke op. Så synes jeg også, at han mangler noget med bolden i hænderne til også til virkelig at blive en rigtig, rigtig farlig våben. Så hvis han bliver starter, så ser jeg da lidt som i mangel af bedre. Jeg kan ikke se, at han nogensinde bliver en overmiddelstarter. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Man kan også ren pass catching, og det, så kan man altså diskutere, at det så en starter eller ej. Men folk, der ofte bliver brugt på tredje down, måske også lidt mere. Det kunne være sådan nogle som Lance Kendricks, eller DJ Williams, eller Jordan Cameron, som vi var inde på før. Som alle sammen er meget atletiske, og er dygtige, er gode våben at have. Lad os lukke tight ends diskussionen og så gå videre til den sidste position, vi mangler at diskutere. I har selv været inde på et par stykker af dem, da I snakkede sleepers her i sidste uge. Fullbacks. Hvad kan vi sige om den klasse? Vi kan sådan meget hurtigt sige, at nu vi har været inde på både Warren Morrissey og Stanley Avili, så har vi nok også været inde på dem, der bliver drafted. Men det betyder ikke, at der ikke kan komme nogen gode nogen ud af de andre. Ej, lad os også... Hvad med Charles Clay? Han kunne også godt blive draftet. Og han kunne faktisk også godt blive
starter på et eller andet tidspunkt, fordi han er også den der bruiser-type, som fullback jo skal være. Tror du, at hende også skal blive draftet? Jeg har faktisk til at gå i slutningen af 7. runde, men det, man kan sige, at hvis man har nogen til at gå i slutningen af 7. runde, så om de bliver draftet eller går undraftet, det er sådan lidt helt som op. Det er næsten umuligt at spørge. Ja. Men til gengæld må man jo sige, netop i år, og i forbindelse med den her lockout, der jo hænger i øjeblikket, der er det jo afgørende for spillere, om de bliver draftet eller ej. Hvor spillere jo tidligere har kunnet se det at gå undrafted som en mulighed, når man når 7. runde. At man selv har mulighed for at kunne vælge et hold. Det synes jeg faktisk er en rigtig fed pointe og en sjov diskussion, fordi at tidligere, der var det sådan noget med, at hvis man blev valgt, så man det næsten som et helt nederlag, fordi at det var meget federe at gå undrafted og selv kunne vælge sit hold. Frem for at blive større kontrakter. Ja, det gør man også. Men i år, der er det altså bare ikke nogen fordel, fordi de her free agents, de kan ikke blive samlet op noget hold, før der kommer en overenskomst. Jeg vil altså også argumentere for, at det hos en del af holdene er en fordel at være draftet selv som et sent draftpick, fordi at general managers, de har et ego, og det ego, det pusses også af med, at de gerne lige sørger for, at deres draftpicks, selv de lave draftpicks, de får lidt længere snor end undrafted free agents, hvor man mere eller mindre bare glemmer, at de har været der, hvis de bliver cuttet igen. Jamen helt, helt bestemt, og der kan man jo også nævne, jeg tror, det var et hold som Tennessee Titans, der havde 24 af deres sidste 34 draftede spillere stadig på hold, og det er jo en rimelig pæn hit rate, når man også tager hensyn til, at der jo er nogle sene valg der imellem. Ja, og for at lige kæde to ting sammen, så er det sådan noget, der sætter en general manager et godt lys. Men hvis vi lige skal prøve at tage nogle af de her fullbacks, I var inde på Havili og Maricic. Blaze nævner du så som en bruiser. Hvad er Hinoski så for en spiller? Hinoski, han er en lead blocker. Har været rigtig, rigtig god for Pittsburgh til virkelig at vise vejen for Dion Lewis og lægge den afgørende blokering ind. Men han kan absolut intet andet end at være lead blocker, som jeg ser det. Det man jo ikke kan sige, kom sidde lige og tænke på, som kan være en fordel for nogle af de her fullbacks. Det er jo den sidste år, da Rex Ryan, han fik lov til at foretage ildvalg helt på egen hånd og valgte fullback John Connor, som sidenhen, hvis man har set den serie, der hedder Hard Knocks, der bliver han fremstillet som, for det første, han bliver kaldt The Terminator, og for det andet, han bliver fremstillet et meget, meget positivt lys, som næsten en game changer. Næsten. Det kan være, man kan ikke afvise, at der sidder en general manager i 6. runde, der tænker, jeg prøver lige så. Jamen, skal vi så ikke lukke af for i dag? Jo, lad os det. Ja, tak for nærheden. I lige meget. I lige meget.